Det går langsomt, men sikkert. De første gyldne dråber. Hvem skal smage først? Hvem fik ideen? Hvem skrællede kartofler? Ja, jeg har vel også skrællet kartofler. Så, ikke skændes. Den, der taber, vinder. Elle Belle mig fortalte, at skibet går til åben rå, køber for en skillingskrog. Erle, perle, piff, paf, puff, twist. Langt, langt, langt væk. Jeg tabte, jeg vandt. Skål. Det er sandt. Jeg rører jo aldrig spiritus. Så lad mig. Der var græs. Der mangler noget. Har fabrikanten kommen i? Der mangler kommen. Men det kan vi ikke komme i, før den er afkølet. Så må vi hellere vente lidt endnu. Kom, vi lister.